Hej alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Det her, det bliver en serie, som kommer til at hedde Sandra Uden Filter. Og ingen, der er nogen, der kommenterer, at du har stjålet den her video for en, så har jeg ikke stjålet den. Jeg har fået inspiration, og hende jeg har fået inspiration, ja, hende jeg har fået ideen af for at lave den, men på min egen måde, bliver linket hernede. Eller, hendes navn kommer til at stå hernede i beskrivelsen, så har vi det på det rene. Men jeg vil starte med at fortælle lidt om, hvad den her serie kommer til at handle om. Jeg er ikke 100% forberedt, og det er det, jeg godt kan lide ved, at man siger Sandra Uden Filter, for jeg har ikke forberedt mig 100%. Jeg ved, hvad videoen skal handle om, men jeg ved ikke, hvor mange episoder, om der kommer 4 episoder. Og nu spiller min nabo musik, så jeg beklager, hvis I kan høre hans lortemusik. Men i dag skal vi snakke lidt om, hvordan jeg har haft det igennem tiden, som nu er gået, fordi jeg har jo været her på YouTube i 5 år. Og ja, jeg var ikke særlig gammel, da jeg startede med at redigere videoer med katte og ja, sådan noget. Og det var jo det, jeg blev kendt for. Jeg var jo ikke kendt på nogen som helst punkter, men det var ligesom det, der var på det tidspunkt, at det var det, jeg lavede. Fordi jeg tror ikke at stille mig frem og sige, prøv at høre, jeg har ikke nogen venner, jeg har ikke det. Det tror jeg ikke at stille mig frem med. Men i den her video skal vi snakke lidt om nogle forskellige emner, som jeg har valgt at tage med, fordi at så kan det være, at I kan blive lidt klogere, og så kan det være, at I kan lære noget måske. Det håber jeg i hvert fald. Så lad os sige folkeskolen. Jeg har altid haft sværheder med at gå i folkeskole, fordi at jeg har ikke rigtig haft nogen venner, jeg kan støtte mig til. Eller jeg kunne støtte mig til. Giver det mening? Det håber jeg. Jeg er altså rigtig ked af, at min nabo spiller musik på den her tid. Det er ret irriterende, men sådan det er jo. Jeg havde ikke rigtig nogen at se op til, fordi at jeg var anderledes end alle andre. Jeg skulle have hjælp til det meste praktiske, altså med skoleting og sådan noget. For jeg kunne ikke læse, fordi lærerne havde givet op på mig i folkeskolen. Jeg var simpelthen den her person, du er for besværlig, vi giver op, agtigt. De sagde det ikke, men det var sådan, du ved, de lavede lige med et træk til at sige, de kom aldrig og hjalp mig, så jeg har ikke rigtig lært at læse, hvis jeg ikke kom på efterskole, som jeg så gjorde. Men hvis jeg ikke havde gjort det, jamen, så ville jeg ikke have lært at læse, så ville jeg sidde her i dag og tænke, okay, hvad står der der? Hvad står der der? For jeg har spurgt min mor, jeg har spurgt min familie, kan I ikke lige læse det her for mig? For jeg kan ikke læse det, da jeg gik i folkeskole. Og jeg kan godt forstå, at folk vil mene, at det var røvirriterende, at jeg spurgte, hvordan står man til det her over? Hvordan? Fordi det er irriterende, når folk spørger, okay, hvordan staver man til det her? Hvordan staver man til det her? Fordi normale mennesker kan godt stave til sådan nogle her ting. Men det kunne jeg ikke. Og det fortsatte så til 7. klasse. Og der var både mobning og... Jamen, jeg var bare anderledes. Alle andre kunne læse. Alle andre kunne læse... folks ting. Altså... kropssprog og sådan noget, og det kunne jeg ikke. Og det var ret træls, så ja. Men så kom jeg videre, og ja, vi startede med at komme til møder og sådan noget, fordi jeg havde det ikke særlig godt i skolen. Jeg havde egentlig ikke lyst til at leve mere. Min psyke var gået helt ned, det var ingen, jeg startede på medicin, som jeg startede på, og det har hjulpet rigtig godt. Og ingen vi fandt ud af, at jeg led af angst og alle de her ting, jeg nu lider af. Jamen, det var ingen vi fandt ud af det. Fordi jeg skulle jo bare kæmpe med det, jeg nu kunne. Min familie stod bag mig og sagde, ved du hvad, nu tager vi til møde, for det kan ikke være rigtigt, det her. Og jeg havde det rigtig skidt. Jeg græd til mødet. Jeg var sådan lidt, prøv at høre, jeg kan ikke mere. Jeg vil ikke mere. Jeg giver sgu op. Jeg har ikke lyst til at være her mere. Og så har jeg haft rigtig, rigtig mange svære tider. Både på efterskolen, men også efterfølgende med, at jeg stoppet på efterskolen. Så ja. Og det vil jeg selvfølgelig også godt snakke om. Så følg med. Altså, da jeg startede på efterskolen, så var det et kaotisk år, kan man sige. Fordi jeg var 14 år gammel. Jeg har ikke prøvet at have venner før.
sådan rigtige venner, før jeg startede på den her efterskole, hvor jeg gik i 2 år, og så røg jeg videre til en anden efterskole. Og der var bare rigtig mange, der ville være venner med mig, men jeg var sådan lidt, hvad er en rigtig ven? Hvad er en rigtig kæreste? Jeg var bare sådan lidt. Fordi jeg har aldrig haft en ven, jeg har aldrig haft en kæreste, så jeg vidste ikke rigtig hvad og hvordan. Opfører man så, hvordan behandler man folk, og jeg var sådan lidt, hvordan gør man det her? Og hver gang der var sket en situation, jamen så var jeg råd på dybt vand, for jeg kunne ikke løse situationen, for det havde jeg ikke lært, fordi det lærte jeg ikke i folkeskolen, og så vidste jeg ikke bedre. Så fik jeg det rigtig svært. Og det skal lige siges, der kommer ikke nogen billeder ind af det her, men hvis du er rigtig sart med folk, der har skrået sig selv, så skal du klikke ud af videoen nu. Fordi det er det, jeg kommer til at snakke om nu. Jeg er begyndt at blive cutter på mine arme, ben, og ja, det var rigtig dumt og giver rigtig grimme arm, men det var det, jeg følte var en god beslutning på det tidspunkt. Og det vil jeg ikke råde nogen til at gøre, fordi det er det dummeste, jeg har gjort. Og man må heller ikke cutte sig selv, når man går på efterskole, så det var noget, jeg blev nødt til at, det, sådan, du ved, blev nødt til at sige, prøv at jeg kan ikke være med til svømning i dag, fordi jeg har fået menstruation, selvom jeg havde det for en uge siden. Så tænkte jeg ikke nærmere over det og sagde bare, det er okay. Nå, så fortsatte det ud på den nye efterskole, jeg skulle gå på. Og der kunne jeg lige på mig, jeg havde en værelseskammerat, som var lidt, ja, lidt bimse noget. Lad mig sige det sådan, så hun kunne ikke tie stille med, at jeg havde gjort det. Og jeg ved godt, det er så dumt, så dumt. Så hun rendte på gangen og sagde, Sandra, hun har gjort det her, det her, det her. Og min kontaktperson var sådan her der, det er okay, du gør det. Men lad være med at gøre det, fordi du bliver nødt til at komme og snakke med os, hvis der er problemer. Jeg havde det rigtig skidt. Da jeg så stoppede på efterskolerne, så røg jeg på psykiatrien, altså på den åbne del. Fordi jeg skulle snakke med psykolog, jeg skulle snakke med, hvordan kommer jeg til at få et normalt liv, uden at skulle skære i mig selv, fordi at jeg godt vil mærke mig selv. Og jeg kom på piller, som hjælper mod angst og depression og sådan noget. Og det er ikke fordi, at jeg har depression på nogen som helst måder. Det tror jeg i hvert fald ikke. Det er i hvert fald noget, der skal undersøges. Men jeg har ikke cuttet i mig selv i flere måneder, og jeg er stabil. Og jeg kunne godt tænke mig at lave flere Sandrone filter, fordi det har jeg så både her, fordi jeg har fortalt rigtig, rigtig mange ting. Hvordan jeg havde det, og sådan noget. Jeg kan godt komme i dybden med det der med folkeskolen, hvis I har lyst til det. Lyst til lige for mig at høre lidt nærmere om det, så må I meget gerne smide en kommentar hernede, eller skrive til mig privat. Så det vil jeg bare lige sige til jer. Husk, like, kommentere, abonner, og husk at gå ind og se hendes videoer, som jeg har fået inspiration af. Ja, jeg kan ikke rigtig finde at snakke, men hun er linket hernede, så hej!